yeah. Oh yeah, I'm looking for some people who's looking for peace. Maybe together we could make the war cease. Now we can send mankind to the moon, and we can reach to the bottom of the sea. That's why it's really kinda baffles me that we cannot end wars and bring peace, and we cannot change the way people act, and we cannot change the way people think. So if we sit back, chill out and relax, civilization will soon be extinct. That's why I am. I'm calling on the whole wide world. Come on people, would you help me? Let's scream and shout, cause we want peace. To say the least, I dedicate this song to the common people caught in the middle of this common evil. I wish the world was a little bit better. Time to start looking at the man in the mirror. Til at starte med, jeg kan bare sige, at jeg hedder Riot, og jeg bliver kaldt Remix. Og så nu jeg skal fortælle jer lidt om, hvor jeg kommer fra. Verden, som betyder meget for mig, det har jeg forlagt fra grund af krig. Selv en land i Sydsudan, altså før krigen, ting var okay, altså folk, de lever, de har ikke så meget sådan religion, der var ikke, det, altså de tænker ikke så meget for det. Maden, vi kan selv leve, fordi vi har sådan en masse køer, og vi klarer os altså med maden. Frugter, de er der, mango og bananer, alt det, hvis du tager til skoven, så er der altid noget at spise. Men efter begynder, krigen starter sådan for eksempel i 1956, hvor krigen begynder mellem Nordsudan og Sydsudan for grund af religion, fordi at dem fra syddelen, som afrikanere, de begynder at tage op i tro med kristen. Og så dem i Nordsudan var der også meget op i troen, og de har islam, altså de muslimer i Nordsudan. Så var det begyndt, at muslimerne var det lidt mere sådan, det dem der var i magten, så de konverterer de andre, altså kristne, til at blive muslim. Så var det så svært med at gå skolen, hvis du skal skolen, så skal du begynde at lære sharia-lov, først før du kan nå videre. Så var der så mange sydsudaneser, som gider ikke finde sig i det, de vil ikke læse, og hvis der er ikke sådan en privatskolen, og privatskole der koster penge. Hvis I har ikke penge nok, så kan de altså børn ikke kunne komme sådan til privatskolen, hvor de kan lære noget andet end sharia-lov. Så, og det var begyndelsen af skolen af problemet, fordi man føler sig, at at for eksempel du føler sig som udlænding i din egen land, du bliver behandlet for en anden måde end de andre børn. Så folk som mig har aldrig gået skole i mit land. Første klassen var sådan, jeg startede under træ, hvor jeg skulle bruge min hånd for at stave ned, fordi der var ikke noget stavle eller noget sådan, der skrev i. Der var heller ikke noget kuglepen, man kunne bruge, eller heller ikke noget papir, man kunne bruge sådan, hvor jeg skrev ned. Så var det lidt af hver, fordi før krigen var ting okay, men efter krigens ting var ikke så godt mere. Til vi flygtede væk. Resten af mit liv, jeg har levet på flytningelejre, i stedet for mit land. Jeg har flygtet som 7 år, og så boede i flytningelejre i 8 år. Fortæl os om børnesoldater. Børnesoldater, det sker sådan, at hvis du var 12 år og op, så de tænker på, okay, nu de skal ud og så træne op. Og hvis du er sådan en, du ligner sådan for eksempel, der er nogen, der kan se store ud, selvom de var, for folk som, de kan være 9, men de kan se ud som 15 år eller 12. Så dem kan man godt bare fange og tage med. Så de skal ud og blive trænet op, og så at de bliver trænet op, så skal de ud til krigen igen. Så skal de til frontline. Så er det den måde, de tager børnesoldat. Men ellers, hvis du er 100, hvis du er 9 år, eller så hvis du er 12 år, så du ligner også en lille en, så skal du også få chance til at blive tilbage, og så gå i skolen. Og så senere igen, de kan hente dig igen, og så tilbage igen. Både i Nordsudan, de vil bruge den til kamp mod deres folk, men både også i Sydsudan vil de bruge dem til kamp mod rettighed. Så hver gang, når de har ikke nogen soldater tilbage der, så de kommer ud og tager de unge og bruger dem dernede. Og det trick, de bruger for at tage de unge med til krigen, det er fordi, hvis du er mindre og tynd og lille, så er det nemmere for dig at gemme dig. Så man kan ikke ramme dig hurtigt. Så derfor altså, de bruger de unge, for at de skulle komme til krig.
Så pludselig også, at der er sådan, flest dem fra 13 år og 14 år, de går til krigen, var fordi flest af dem, de kan få noget at spise. Fordi der er noget mad, sådan, hvis man er kommet op til military camp, til den der lejr, hvor soldater er. Men vi kan alle sammen kunne lære os, hvordan vi skal rende vores pistol. Det her, det er ikke noget soldat noget, det er en opgave, man skal lære. Fordi hvis du skal videre, så skal du også lære, hvordan det fungerer. Det er ligesom, hvis du skal være mekaniker. Du skal komme ud til mekaniker og prøve bilen, hvordan det skal virke. Det er det samme os alle sammen, som det var det sted, du skal også kigge på den. Hvordan du kan bruge den, hvis du bliver stor. OK så for selvfølgelig, det lemmer. Det er det, vi kan være også, for de andre, de er tunge. Hvis du skyder, så hopper du tilbage. Det kan du ikke selv gøre. Men OK så for var det sådan normalt, at vi kan alle sammen kigge på. Din landsby, eller i Sydsudan generelt, hvis man falder og brækket benet, og man så skal på hospitalet, hvad sker der så? Det er altså for eksempel, jeg kommer fra landbyen. Nu jeg skal ikke snakke om storbyen, for jeg har aldrig været i storbyen. Jeg kan ikke storbyen. Storbyen var en by, der er ligesom Kolding, kunne man sige. Den var storby, der var nærheden mig. Men i de landbyer, jeg kommer fra, hvis man brækker ben, så er det sådan, at de gør det fra afrikan måde. De er ikke så meget med at ambulancer kommer, og du skal ud og investere til hospital eller noget. Nej, de gør det på en anden måde. Folk er meget besigende, altså de lever med Gud, så de har ikke det der med at selv sidde i sygehus, og det, nej, det gør de ikke. De finder på noget andet at lave, og så bliver det okay igen, så bliver det rask igen. Ellers så må det også bare til den over selv, så der er ikke noget, du kan gøre ved. Fortæl os om olien i Sydsudan. Olie? Ja, olien. Ja, altså hele Sudan har vi 98% af olie, det kommer fra Sydsudan. Og dem, der står for det, som producerer det, det er altså dem, der arbejder i det er Kina. Så har vi lidt i Norge. Norge arbejder også lidt i, men det var mest Kina, der har sat sig og arbejdet. Men nu i Sydsudan, det er Sudan dele til to. Nu skal vi selv bestemme, hvem er det, vi skal arbejde med. Men lige nu, det er stadigvæk Kina, der sidder sig og arbejder der. Bliver Kina så fjernet fra oliefelterne, så I selv kan udvinde olien? Vi kan selv gøre det, vi kan bestemme, hvem det er, vi vil arbejde med, og vi 100% sådan, vil have Norge, fordi Norge har så født, og I støtter os senest dengang i de dårlige dage, de mørke dage, vores mørke dage har I også været der og hjælpe os. Så vi vil fjerne dem, vi kun vælge dem, vi kan arbejde med. Vi har også Indien der, de er allerede der også, de er nogle arbejdsindsatser, så arbejder der også der. Så vi kan godt bestemme selv, hvem er det, vi vil arbejde med. Men nu, olie, der er stadigvæk store problemer nu, fordi Nordsudan vil ikke lade os bare gå i fred med olie. Fordi hvis vi forlader dem uden noget, så døde det jo derude. Så de har slet ikke noget derude. Så den er helt tør derude, og de har ingen olie, og de har ingenting. Så de vil have olie, skal dele 50%, og de kan få 50, vi får 50 i syddelen. Og det vil vi ikke. Du kan ikke dele din ting med en anden, altså når du ejer det. Du kan ikke dele, du kan kun give lidt, og det er det vi gør. Altså vi vil give dem 40% ud af dem, og så kan vi beholde 60%. Men de mener, at det er ikke nok. Den skal ikke dele sådan, det skal dele færre mod de mener, og det skal være sådan 50-50. Alle sammen kom tilbage, altså det er ikke alle sammen, der har mistet deres familie i den flugt. Men nogle forældre kom tilbage til den flytningsvej, jeg finder også. Men mine forældre var ikke tilbage. Altså, sinds de flygtede deres vej, jeg flygtede min vej, så jeg ender op i flytningslejre i 7 år, og så kom jeg til Danmark, nu boede her i 10 år. Så næsten 17 år har jeg været væk. Jeg har ikke set dem igen senest engang, men nu begynder jeg at snakke med telefonen med dem. Min søster, hun bor i Australien, i Melbourne, så jeg kan skrive med hende over Facebook også, det er kun det eneste målet. Men jeg regner med i år, at jeg skal tilbage igen, og sådan, vi skal have sådan samle, hele familien skal samle i år. Andre lodsbrugere, de har været hjemme, de har været ude til vores selvstændige dag, den 9. juli. De har været ude og holdt den, men jeg kunne ikke, fordi jeg var i gang med noget andet, jeg har været lidt klar til at tage derud. Men i år tror jeg nok, at jeg kommer derud. In the middle of this common evil, I wish the world was a little bit better. Time to start looking at the man in the mirror. Fear is the devil's policeman. Fear make good genocide with Hitler so he can feel a war of genocide and Albert was weekend. Lighting up the land cause nobody was speaking. That's why I am
coming.